Nå, men du har jo afsluttet det her forløb og er nu erklæret rask, og jeg synes egentlig, at vi skal snakke lidt om at du skal stoppe med at ryge. Ja, men der er nogle andre ting, som bekymrer mig mere end lige rygestoppet. Ja, men jeg synes, at det er rimelig vigtigt, at vi kigger på de risikofaktorer i din livsstil, som der kan øge risikoen for at udvikle cancer endnu en gang. Ja, okay. Så det kan du vel også godt se, kan du ikke det? Jo, det kan jeg da godt. Ja. Jeg ved, at inde på Kræftens Bekæmpelse, der er der nogle tilbud omkring rygestop, som du kan tilmelde dig. Og så er der også nogle forskellige produkter, som du kan købe på apoteket eller på tankstationer, og sådan noget, der kan aflede din rygetræng. Ja, hvordan får jeg tilmeldt mig sådan et rygestopkursus? Jamen, du kan prøve at gå ind på Kræftens Bekæmpelses hjemmeside, og så står der, hvad du egentlig har brug for at vide derinde. Ja. Og så kan du prøve at ringe eller gå ned på apoteket, eller hvad du nu har lyst til, og så spørge dem til råd i forhold til de produkter, der findes. Okay. Du ved ikke sådan lige præcis, hvem jeg skal henvende mig til? Altså. Nej, men altså prøv at gå ned på apoteket, og så ved de sikkert, hvad der er værd at vide. Så har du nogle spørgsmål? Nej, ikke rigtigt. Nej. Det har jeg ikke. Nej, men held og lykke med det så, for dit eget bedste. Tak. Nu har du jo afsluttet dit behandlingsforløb og erklæret rask. Er der noget, du har lyst til at snakke om i dag? Jamen, jeg ryger, og jeg ved, at rygning kan medføre kræft, så det er jeg lidt nervøs for. Ja. Har du prøvet at stoppe med at ryge før? Op til flere gange, Ja. hvor det så ikke rigtig har hjulpet. Ja. Hvad for nogle metoder har du anvendt på det tidspunkt? Ikke rigtig nogen. Jeg stoppede bare fra den ene dag til den anden, hvor jeg sådan var rigtig motiveret. Ja. Hvad tror du, der har gjort, at du ikke har kunnet gennemføre det? Jeg havde måske ikke rigtig overvejet, hvad jeg skulle gøre, når trangen virkelig meldte sig. Nej. Fordi jeg kan fortælle dig, at inde på Kræftens Bekæmpelses hjemmeside, der har de sådan en elektronisk guide, der kan hjælpe med at støtte og vejlede omkring et rygestop. Og så tilbyder de også et kursus sammen med nogle andre kursister, hvor man mødes og så gennemgår det her rygestopkursus. Det kunne i hvert fald være en hjælp. Hvad siger du til det? Ja, det lyder rigtig godt. Jeg synes, der er rigtig meget lige nu, men jeg vil gerne kigge på det derhjemme og så overveje det. For hvis du har nogle spørgsmål, så er du velkommen til at ringe til afdelingen. Du må også gerne spørge efter mig, hvis der er noget, du er i tvivl om. Det er jo fint. Held og lykke med det så. tak.